Før dagens træning skal vi lige have sådan en snak med vores midtbanespiller Mathias Bunde og spørge lidt ind til, hvordan han har, hans karriereforløb har været helt tilbage til, da han startede i Aarhus Fremad for mange år siden. Og Mathias, hvis vi kigger lidt tilbage og helt tilbage til din pure ungdom, ja. Så starter du i Fremad og kommer derefter til AGF som 12-13 år, tror jeg det er. Jamen det er jo rigtigt. Jeg havde min græsgang i Aarhus Fremad, da jeg var yngre. Og så kom jeg ind omkring AGF ved en 12-13 års alder. Og startede med at spille der som U13-spiller, og så kæmpede mig ligesom op. Og der nåede jeg til U17, hvor jeg spillede første års der. Og havde et meget succesrigt år. Hvad angår kampe og på U17-ligaen, men kom også ind omkring landsholdet. Så det gik lige pludselig meget stærkt for en på daværende tidspunkt meget ung dreng. Det resulterede så i, at jeg kunne få min transfer til PSV i sin tid, som jeg ser tilbage på som en kæmpe stor ting, og noget, jeg ikke fortryder på nogen måde. Men jeg tænker i forhold til deres øjne på Danmark er jo selvfølgelig, tror jeg er rimelig gode, fordi de har haft rigtig mange danskere igennem tiden. Jeg tror, jeg talte til omkring 25 danske landsholdsspillere, der har været i PSV gennem, som du selv sagde, mange år. Men hvor er det, de får øje på dig, og i forhold til hvad? Jamen, det var faktisk lidt igennem nogle landsholdssamlinger, vi var afsted til, hvor de havde en del scouts ude, men ikke for kun at kigge på mig. Jo. Altså, det er jo mange unge danske talenter, der er samlet et sted. Men de faldt så over mig, og så begyndte interessen at komme. Jeg tror, det var 4-5 måneder, inden vi sæsonen var færdig, og så er det jo en lang dialog, som jeg ikke rigtig var med i, andet end at den tog min agent sag på derværende tidspunkt. Og så er det jo en lang dialog mellem klubberne, hvad der lige kan lade sig gøre, hvad der ikke kan lade sig gøre. Og til min fordel, så endte det med, at jeg kunne komme afsted, og det er jeg rigtig glad for. Og hvis man så tænker tilbage, du står der som 16 år i sikkert ankommet til PSV som en meget ung fyr, og hvordan forløb det for dig, sådan, jeg tænker også opstarten og et fremmed land, og selvfølgelig er der nogen omkring en hele tiden, men alligevel. Jo, meget specielt. Der var mange, der stillede spørgsmål til mig, hvorfor jeg skulle afsted så tidligt, og det kan jeg egentlig godt forstå et eller andet sted, men omvendt, det var en chance, jeg ikke tænkte, jeg ville lade gå til spilde. Altså, jeg kunne ikke vide, om jeg ville få den nogensinde igen, men det var klart, det var en kæmpe omvæltning i forhold til min daglige hverdag derhjemme i Aarhus, hvor jeg havde min familie tæt ved mig, og jeg havde mine venner. Så det var jo helt nyt for mig, men jeg kom derned, hvor at jeg så bliver sat ind i en værtsfamilie dernede, som de har samarbejdet med. Og det er en god start på det. Til mit held, så er det kulturmæssigt, er det meget det samme dernede. Det læner sig meget op af det danske herhjemme. Så jeg vil sige, det var en god start på det hele. Så ikke noget, sådan, hvor man virkelig kommer ud på dybt vand. Men jeg tænker i forhold til, altså det er jo en kæmpe klub, og en af de tre store klubber i Holland. Har vundet over 20 hollandske mesterskaber, og har også vundet, dengang hed det så Europa League for mestervenner, eller hvad er det for mesterhold, nu hedder det Champions League i dag. Så det er jo en kæmpe klub, det må have været, selvom AGF er stor, så er det en stor omvæltning rent fodboldmæssigt også. Jo, ingen tvivl om det. Altså det var igen, det var det, jeg havde med i mine overvejelser, da det var, jeg skulle beslutte, om jeg gerne ville afsted eller ej. Så det skulle jeg egentlig ikke bruge så lang tid på at tænke over. Jeg tror, at jeg så det som et kæmpe mulighed for at udvikle mig, specielt som fodboldspiller på banen, men også som individ ude for banen. Jeg kommer ned og skulle stå lidt på egne ben. Dernede var der ikke noget, der var der ingen kære mor eller far, som kunne hjælpe med beslutninger i dagligdagen. Der var man ligesom tvunget til at selv at tage stilling til tingene. Så jeg så det som en oplagt mulighed for at komme ned og lære mere om mig selv, både som menneske, men også som fodboldspiller inde på banen, og det var jo det, der handlede om i sin tid. Så. Og hvordan gik det så? Jeg har ikke sådan scoutet en hel masse på din tid. Nej. Du er der i 2 år. Ja. Hvordan gik det rent sportsligt for dig i den periode? Jamen, det var det hele handlede om rent sportsligt. Jamen, det var lidt op og ned. Det er klart, jeg kommer ned til en stor klub i Europa, og jeg er jo blot en af mange rigtig, rigtig dygtige fodboldspillere på derværende tidspunkt.
Og jeg spiller rigtig meget det første år. Og det andet år, der begynder det så at være lidt mere plettet. Og de får også hentet en masse nye ansigter til, i og med, at de kommer langt i Champions League. Så det bliver lige pludselig en meget anerkendt klub i det store Europa. Mm. Så der begynder det lige pludselig at være knap så meget spilletid og meget modgang. Og det var en speciel tid for mig. Det var ikke lige så sjovt, som det var til at starte med. Men for at gøre en lang historie kort, jamen så nåede vi til et punkt, hvor at det var til sidst, der var jeg lige helt ud af truppen. Og det gav ikke nogen mening at fortsætte, andet end at jeg vil spille min tid og mine chancer for at kunne spille mig til en større kontrakt et eller andet sted. Så jeg besluttede sammen med min daværende agent at vende tilbage til Danmark. Og det var egentlig en nem og fin beslutning, og det var noget, vi var enige om. Så der var ikke så meget der. Og så vælger du tage til FCK, som det må så være U19-spiller? Ja, det passer. Det var anden års U19. Og der får jeg spillet et år, og det er også lidt pletvis, hvor at jeg heller ikke får lige så meget spilletid der, som måske forventet. Og var vel og mærket godt klar over, at man tager til et sted også, hvor der er kamp om pladserne, og det er en af de store klubber i Danmark. Men det var en chance, jeg heller ikke ville spille, og muligheden den var der, så den skulle tages. Ja. Og så via OB, så ender du igen i din hjemby i Aarhus, kan jeg forestille mig. Og så... Altså jeg er jo ikke helt hjemme og vende i Aarhus. Jeg er i OB som det seneste. Og så står jeg i en situation, hvor jeg ligesom skal tænke over, hvad jeg skal gøre nu. Og der er det egentlig meget klart for mig, at jeg skal prøve at finde et sted, hvor jeg kan få noget stabilitet ind i min hverdag igen. Og der fik jeg hurtigt en dialog op med Brandhof i sin tid, og det var jo meget... heldigvis meget passende, og det var en super fin måde, det hele blev gjort på, og indtil nu har jeg været rigtig, rigtig glad for at være her. Jeg har følt, at jeg har fået troen på det hele tilbage, og at jeg ved, at her der er noget at hente i forhold til at bygge dig selv op som fodboldspiller igen. Det er et rigtig, rigtig fint udviklingsmiljø for unge som mig, som måske har været inde igennem elitemiljøet, igennem ungdomsrækkerne, men så ikke kom igennem nåleret til sidst. Så er der stadig tro på tingene her, i forhold til, at man kan komme det. Så der er ikke noget, der er udelukket for mig nu, andet end at jeg bliver ved at køre på. Og du har nu været her i 2 år, man kan sige, som du også selv nævner, at du har jo fået mere og mere spilletid og har været rigtig meget på banen her efter pausen også. Så, og du er hvad? Jeg tror, du er 22 år, så der er jo masser af fremtid i dig jo. Men hvad tænker du sådan i forhold til Skive? Nu løber din kontrakt løber ud, tror jeg. Mm. Og du skal jo også kigge fremad. Hvad er dine ambitioner ellers? Jamen, jeg vil egentlig ikke komme så meget ind på, hvad der sådan lige skal ske. Men nej. Altså, mine ambitioner er jo selvfølgelig, at jeg kunne tage et step op herfra. Og det er jo, som vi alle sammen stræber efter, noget der hedder noget fuldtidssetup, og det er jo ens for alle, men der er en masse ting, som endnu skal flaske sig, så uden at begynde at snakke for meget om det, jamen så har jeg bare fokus på at få det bedste ud af resten af min tid lige nu, så ja. Okay. Du har stadig lysten til at spille i Skive efter pausen her også? Det vil tiden vise, ja. Og hvis vi så lige kigger kort frem mod den sidste kamp, vi har her på lørdag i Vendsyssel. Mm. Hvad tænker du om den kamp? Hvordan får vi de der 3 point her hjem, så vi måske ender på en for Skive historisk fjerdeplads? Det har vi gjort 1 gang før, men ja. En tangering i hvert fald. Jamen det er jo klart. For mange hold er der jo ikke så meget at spille for, men vi er jo heldigvis en af de hold, der stadig er i en situation, hvor vi har noget at spille for. Og det synes jeg også, vi har ladet syne i de sidste 2 kampe, vi har spillet. Så vi skal gå på banen med troen på, at vi skal ind og hente et resultat. Vi skal ikke gå ind og lige nogen, der allerede er gået på ferie. Men det synes jeg heller ikke, vi har givet udtryk for på nogen måde. Så vi skal til Vendsyssel og have en sejr med hjem. Altså det er det eneste, der tæller. Med det ro i bagagen, at vi taber ikke noget ved det, men andet end at vi kan vinde meget. Altså der er meget på spil i forhold til historie, hvad angår Skive. Så det er ingen tvivl om, det er en kamp, hvor vi skal gå op for at vinde og tage alle 3 point med hjem. Og det gør hele hjemturen også lidt sjovere, så vidt jeg ved. Og ferien også, uden tvivl. I den gang. Jamen, tak for snakken, Bunde, og rigtig god sæson til dig også. Forhåbentlig fremadrettet. Jo, tak skal du have. Det var så lidt.